Nu starter det. Så nu tag den op. Så. Nu kan du godt løbe og hale lidt op. Prøv at få hale lidt op. Ja, sådan. Og du løber alt, hvad du kan. Ja, løb hurtigere, hurtigere. Ja, den kommer. Løb hurtigere. Øj, nej. Og nu tror jeg ikke, han kan mere. Nu er det vist ved slut. Piloten er træt. Piloten træt nu? Piloten er meget træt. Det er hårdt at flyve, de moderne flyver. Ja, jeg synes, vi skal have lavet en lille test mere, fordi han skal være lidt mere træt nu, så han kan sove lidt bedre, når han kommer hjem. Så vi tager lige en test med. Så er du klar? Parat? Start! Ja. Åh nej. Nej. Godt legetøj. Han sover godt i nat, det er jeg helt sikker på. Ingen tvivl om det. Skal vi tage en sidste runde? Sidste? Ja. Det går nok godt det sidste, det her. Ja. Nu slutter den video for i dag. Nu må vi hjem og korrigere lidt på det hele. Slut.